Yep. Nå, jamen, hvordan ansætter man en god medhjælper? Ja, det står der ikke noget om i nogle lærebøger, men vi har der nogle ting og nogle parametre, som jeg selv går meget op i. Vi hjælper rigtig mange af vores kunder med at finde de rigtige medarbejdere, og det gør vi selvfølgelig ved, at vi får kigget på, hvad er det specifikt, man søger. Fordi at, man er nødt til at gå ind og kigge ind af og afgrænse det lidt. Jamen, har jeg nogle alderspræferencer? Har jeg noget til køn, mand, dame? Eller er der nogle andre ting, som for mig er ekstremt vigtige? Så er det rigtig fint at få det sat op i en ansøgning på en sådan måde, at når folk de skriver, at man ligesom har bedt dem om måske at svare eller tage stilling til et eller andet spørgsmål, som kan give dig en indikation af, hvor de er. Fordi tit og ofte så oplever vi jo, at jamen, i bund og grund er vi ret ligeglade med, hvad de har af fritidsinteresser. Men det siger måske lidt om, hvem man er, hvad man laver i sin fritid. Så vær opmærksom på, hvordan folk de skriver det. Vær opmærksom på den følelse, du selv får, når du sidder og læser ansøgningen. Føler du det personligt? Er det lækkert? Er det noget, du tænker, at det er der sgu potentiale i det her? Fordi lad være med at bruge for meget energi på at kigge på erfaring. Fordi vores erfaring siger i hvert fald, at jamen, alle kan jo lære at blive en dygtig hjælper. Det er et spørgsmål om tid, så kan alle lære de ting, der skal laves. Og man kan lære at vaske tøj og lave mad, som du godt kan lide det. Men det er ikke alle, og det er bestemt ikke alle, der kan lære at fange din kemi, så I bare har det fedt sammen. Det er nok det bedste råd, jeg kan give. Find en, hvor tingene de kører på det personlige plan, så kommer det også på det arbejdsmæssige.